Strålingsbalance. Vi har så lavet et forsøg, hvor vi så skulle måle strålingsbalancen udenfor ved N9, og det var så selvfølgelig i grupper. Og så har vi så fået de her forskellige værktøjer til at kunne måle for eksempel solens lys indstråling og øh, jordoverfladens udstråling til atmosfæren. Og som I kan se, så har vi så gjort det ved et skyet vejr. Det vil så sige, at resultaterne nok vil være meget afhængige af, hvordan vejret det egentlig er. Teori. Albedo, det er jo så det, der beskriver, hvor meget en overflade reflekterer det lys, der bliver sendt til overfladen. Og jo højere en albedo, desto højere er refleksion, og det samme gælder så omvendt. Og hvis det her objekt så har en høj albedo-effekt, så vil det naturligvis også have let ved at blive varmt op. Men så lige nu så har jorden en albedo-effekt på 31%, som betyder, at det er lidt absorberet. Og som man kan se her på illustrationen, som jeg selv har tegnet, så albedo-effekten, det beskriver, jordoverfladens refleksion af solens sollys og indstråling til jordoverfladen. Det er så det her. Det er solen, der så sender sit sollys ned til jorden, som er det her, tilfældig jord, og som så sender tilbage til atmosfæren. Og via den her formel, der hedder jordoverfladens refleksion af sollys og solens sol over indstråling til jordoverfladen gange 100, så har vi så fået den til 18 over divideret med 65 gange 100, som så giver 27,7%. Og det vil så svare til, at det så lige er 4% point fra de 31%, som er albedo-effekten for hele jorden. Og ja, videre til næste, så har vi så drivhuseffekten, som så handler om atmosfærens indstråling. Og det er jo så det her stykke her. Atmosfæren sender så sin infrarøde indstråling ind til jorden, som så sender tilbage til atmosfæren. Og ved at regne den totale drivhuseffekt ud, så skal man så sige atmosfærens indstråling over jordoverfladens udstråling. Og den har vi så fået til 210 delt med 380 gange med 100, som så er 55, rundt regnet 3. Og drivhuseffekten, den afhænger så af den reflekterende infrarøde stråling, som er de drivhusgasser, som der bliver talt meget om, som f.eks. er kuldioxid, vanddamp og metangas, som så kommer fra den her opvarmede jord. Og lige nu så har vi den nuværende drivhuseffekt på 60%, hvilket er cirka 4,7% point væk fra vores resultat. Og så har vi kommet så videre til diskussionsspørgsmål. Og en negativ eller positiv strålingsbalance, ja, så kan vi sige her, at vores den var så positiv. Og det vil så betyde, at der kommer mere ind, end der bliver sendt ud. Altså jorden absorberer mere, end den reflekterer. Og det vil så betyde, at vi har en høj albedo-effekt. Og så skal vi så komme ind på nogle fejlkilder, og det kunne så blandt andet være, for det første vores resultat det er jo præget af vejret, og det vil så sige, at der var meget skyet, som så betyder, at der blandt andet er en forskel på vores resultater i forhold til den nuværende jord, de nuværende resultater for hele jorden. Og så stod vi sådan rimelig tæt på muren, og der var sådan relativt vindstille. Og så lavede vi det i gruppearbejde, og vi skulle jo alle sammen måle. Og der var forskellige højder på os alle sammen. For eksempel at Josefine noget højere end jeg er. Det vil så sige, at hun måler noget højere op end jeg gør. Og jeg måler så for eksempel længere nede. Det var det.